Nu skal vi ind og mødes med HK og 3F og DMA, og så skal vi ind og skrive under på den grafiske overenskomst og vores digital print overenskomst. 7 gange. Vi kører. Tak for det. Det vigtigste er nok, at vi har fået en 3-årig overenskomst, så nu har vores medlemsvirksomhed ro de næste 3 år. Og så har vi fået en lidt dyrere overenskomst, end vi fik sidste gang. Den koster ca. 1% mere end overenskomsten for den foregående overenskomstperiode. Jamen, de tre ting, jeg særligt vil fremhæve med den her overenskomstfornyelse, det er, at vi har fået aftalen om at aftale en uddannelse, som forpligter organisationerne og de lokale parter til at sætte mere strøm til efter- og videreuddannelsesindsatsen. Så synes jeg, at seniorordningen er vigtig. Jeg tror, at der er rigtig mange kolleger, der får glæde af den. Og så synes jeg også, at de tilpasninger, vi laver omkring barsel og barns sygdom osv., er med til at modernisere vores overenskomst og bringe den på højde med, hvad der kan forventes af en moderne overenskomst. Nu er aftalerne underskrevet, og så bliver de sendt til vores bestyrelse og til Dansk Arbejdsgiverforening. De skal så godkende forhandlingsresultatet, og hvis det ellers bliver godkendt, så indgår aftalerne i forligsmandens meldingsforslag, og så er det det, der bliver sendt til afstemning blandt alle forbundenes medlemmer. Og som en måneds tid eller noget af den stil, så ved vi, om overenskomsterne er blevet endelig fornyet.